Det her, det er min dejlige hund Sally. Og i dag er det den 1. februar. Og hun bliver lige præcis i dag 6 måneder. Og hun kan bare så mange ting, og jeg tænkte, det kunne være sjovt at prøve at vise, hvor meget man egentlig kan træne en hund og arbejde med sin hund på bare 4 måneder. Og 4 måneder, det er fordi, at dengang, da vi fik hende, der var hun jo 2 måneder gammel. Så i 4 måneder, der har hun lært ufattelig mange ting. Så i den her lille video her, der vil jeg vise alle de ting, som vi har arbejdet med. Det eneste, du ikke lige ser, det er, at hun ikke tigger ved bordet, hun hopper ikke op i møbler, og de andre ting, der sådan bare er en del af, kan man sige, opdragelsen. Men det vi arbejder med, det skal du se. Og noget af det vigtigste, du skal arbejde med din hund, det er lineføring og kontakt med hunden, når du går. Prøv at se, hvor flot Sally kigger op på mig her. Og ikke nok med, hun kigger op på mig, du kan også se, at linen den er fuldstændig slap. Metoden, jeg har brugt her, det er de metoder, som du kan se ind på dogwhisperer.dk, hvor jeg arbejder ud fra de metoder, som Henrik og Bettina arbejder med der. Det kan jeg varmt anbefale. dogwhisperer.dk. Og sådan skal det jo bare gøres. Men en ting, det er, at man kan lave det her, hvor der er fred og ro. Man skal også kunne lave det, hvor der er stimuli på, og det prøver jeg at vise her. Her er taget om i Vildbjerg, og du kan se også her, der har jeg fuldstændig kontakt med hunden, eller hun har kontakt med mig, og linen er helt slap. Men ikke de fleste hunder arbejder med stå, sæt og dæk. Det tænker jeg. Her er i hvert fald ståøvelsen, som Sally selvfølgelig kan til perfektion. Og den bliver så efterfulgt af sit, som alle hunde kan. Fordi ja, det er bare naturligt for en hund at sætte sig ned, hvis den skal have en godbid. Så det er sådan en, som ikke der er nogen problemer med. For nogen, det tror jeg ikke i hvert fald. Den næste, for jeg faktisk ikke lavet særlig godt her, fordi jeg giver hende en tegne til at dække der. Men hun ser det ikke, og det er også fordi, hun kan godt misforstå det der håndtegn, jeg giver der som bliv. Men ned kom hun da, og det var fint, og så var jeg lige ved at rende bagefter. Her bliver den lavet på en lidt anden måde. Det er stadigvæk bliv. Jeg giver et håndtegn til bliv der, og går væk fra hunden, og så skal hun jo blive derhen, indtil jeg siger, at hun skal have noget andet. Og der er faktisk en smule stimuli på her, hvor du kan se, at der kommer en hen af stien. Men hun modtog min dækkommando rigtig fint. Men en ting er at lave en øvelse som den her, når der er fred og ro. En anden er, når der er masser af stimuli på. Og det skal du se et eksempel på her, hvor jeg igen er taget om i byen i Vildbjerg. Og nu dækker jeg simpelthen Sally af ud midt på fortovet her med biler, der kører forbi og folk. Og jamen, det er virkelig en øvelse, der sætter hundens loyalitet på en prøve. Men det klarer hun så flot. Så kan vi godt gå igen. Der kommer nu en fodgænger, som ja, det skulle jeg lige have været opmærksom på, så lige have trukket lidt til siden, for det er klart, at hun ville snuse der. Det her, det er en meget almindelig øvelse, selvom Sally lige sådan skøvler en lille smule der, det er en lille bit sten, hun skal op på der. Men kommandoen hedder op, og det modsatte hedder ned. Og det er en super anvendelig kommando i mange situationer. Hvis du altid kan få hende til at hoppe op, for eksempel, så er det nemt, hvis du kommer ned til dyrlægen, og hun skal op på bordet dernede, så er det bare at sige op, og så hopper hun op, fordi det har hun jo lært.
og så synes hun også, at det er sjovt. Og det er bestemt vigtigt. Hvis du kigger ind ad vinduet der hos frisøren, så kan du se, at frisøren også er imponeret derinde. En anden ting, som nogen kan have svært ved, det er at få hunden til at sidde pænt her ved krogen uden for købmandsbutikken som her. Selve det at lære hunden det her, det er faktisk en lang proces, hvor man skal lave det rigtig, rigtig mange gange, uden at gå ind og handle, altså hvor man bare lærer hunden, at den skal sidde ved krogen der. Men det, der er vigtigt her, det er, at når jeg nu kommer tilbage, så hænger hun ikke ud i linen og kan slet ikke være i sin lille hundekrop. Det, jeg gør nu, det er, at jeg giver hende godbid. Jeg taler ikke til hende, jeg giver bare en godbid, tager linen og går. Uden nogen diggedar. Og sådan har det altid været med, når hun skulle lære den her øvelse, og det fungerer rigtig godt. Apportering, det er vi lige begyndt på. Måske har vi arbejdet med det i en måneds tid, sådan på den her måde. Og du kan se, at hun vil godt lige lege lidt med apporten, men om et øjeblik, så kan hun godt huske, at hvis jeg tager den flot i munden og går hen og afleverer den til Jan, så får jeg en godbid. Og det er jo med hunden. Og det vil du også lære ind på dogwhisperer.dk. De gør, hvad det kan betale sig. En anden skøn øvelse, det er søg. Og her har jeg gemt et lille tørt stykke andekød dernede imellem bladene, som hun så løber hen og finder. Men jeg gemmer også ting op i træer og alle mulige mærkelige steder. Hun elsker bare at bruge næsen. Fremad er også en kommando, som den kommer hun til at bruge rigtig meget hen ad vejen. Det her, det er sådan set starten på fremad. Fremad betyder egentlig bare, at når jeg giver en hånd i en bestemt retning, så skal hun løbe, indtil hun får besked på, at hun ikke skal løbe mere. Og man gør det, starter altså sådan her, man ligger et target ude, og så skal hun løbe hen til det target der. Og i det her til, man kan lægge en godbid oven på target, og man kan lægge en godbid under target, som jeg gør her. Så udvider man, hvor langt der er fra, og så begynder man at lægge to target ud, hvor der ikke er en god. Men det er starten på det her, det går rigtig godt. Dygtig. Er det flot. Og se, hvor hun kan gø. Dygtig. Og grunden til, at hun skal lære at gø, det er, fordi man skal bruge det i nogle øvelser. Plus, hvis man kan lære hende at gø på kommando, så kan du også lære hende at holde op med at gø på kommando. Afdækning på afstand, nu skal du bare se. Bang. Så ligger hun der. Og der bliver hun liggende ind, til hun får besked på, at hun må noget andet. Der er også en anden kommando faktisk, som vi har lært Sally, som egentlig ikke er vist her i videoen. Det er kommandoen, der hedder læg dig. Og når vi siger læg dig til hende, så er det en kommando, hun selv må løse sig fra igen. Hvorimod dæk kommandoen, der skal hun bare blive liggende. Kurv er også en kommando, som betyder, at hun skal lægge sig i kurven, men den må hun også selv løse sig fra igen. Man er nødt til, når der er nogle kommandoer, man gerne vil have udført, men hvor man ikke, hvor hunden ikke må have lov til at løse sig selv fra det, men det må den godt i kurv. Slip kommandoen. Det her, det er en måde at lave slip kommandoen på, og det er samtidig også en måde at træne, at hunden ikke knurrer, hvis man, og måske bider, hvis man kommer og tager noget fra den, som man rigtig godt kan lide. Her er det grisører, hun har fået. Og det er egentlig bare at gøre, og det er også noget, jeg har lært ind på dogwhisperer.dk. Det er egentlig bare, at jeg sætter mig ned sammen med hende, og så tager jeg det ud af mulen på hende ind imellem. Og så får hun så bare en godbid i stedet for. Altså jeg tager det, som hun ligger og tykker på, og bytter det ud med noget, der faktisk har større værdi for hende, end det, hun ligger og tykker på. Og på den måde, så vender hun sig til, at det er okay, jeg må godt have lov til at slippe det, jeg har her i munden, fordi det får jeg noget godt ud af at gøre. Det kan betale sig for mig at gøre det. Og så opnår man også, at børn og så videre ikke pludselig bliver bidt, hvis de går hen til kurven. Få den igen. Slip. Er du dygtig? Er du bare... Så det var pænt mange ting, synes jeg, at Sally har lært på bare 4 måneder.